Fortæller mig, hvor lidt tager jeg. Jeg må ikke lige kan få en gang hjælp af bjerg. Jeg laver bare du i lort, du har samme ord, hvor du har hånd, hvor du har hånd, så tager du også samme ord. Du kan få på mor. Det er bare ikke fedt, for det er lidt, du har samme ord. Ja, ikke langt. Ja, du kan bare ikke kunne gå på en gang, men det er fire fire. Ja. Malu lapa, jauh. Umar lapa Samoa, dia punya tujuh malu. Dia bapak pun mampuri ke Samoa. Malu lecua, bakuwa nga, okunga, kuila, bakuwa awal poli kakole. Thank you. Nah, oi lecua, oi lecua. Oi lecua, oi lecua. I'll take a level tour ke Samoa. I'm gonna feel the love tonight.